brødre har bare manipuleret mig lige fra start af. Det handler om at vinde. Jeg ved godt, jeg har været en dyr udlejning. Voldgaard, professionel kædeknuser. 2 knuste kæder på 1 runde. Saboterer den fuldstændig. Kører dem i sænk, smadrer. De skal dø. Vi ligger jo nummer 1. Den skal vi jo holde. Ej, hvad det er bare for det. Det er simpelthen for dumt, det der. Ja, for helvede. 2 kæder på 4 minutter. Vi blev for selvfede. Vi lå for godt. Så blev vi slappe. Ja, vi røg lidt ned i klassementet. Gjorde vi ikke det? Jo. På grund af det her. Så må vi jo simpelthen køre hurtigere, så vi kommer op. Vi er nummer 1 igen, så Line bliver glad. Vi er kun 6 minutter efter nummer 1, så vi har hentet rimelig meget efterhånden. Cirka 9 minutter inden for de sidste 6-7 runder. Sådan 58. Ja. Så sidste runde. Og det tyder på, at du får sidste. Ja. Jamen, skal vi ikke kigge på klassementet der, og så se? Ja, men nu er det jo simpelthen så spændende, som det kan være. Vi ligger 1 minut fra nummer 1, og den æder vi. Nu sender vi vores hurtigste mand ind, Løvi. Løvi! Spis noget marsbar.